Så alle sammen, og velkommen til noget helt nyt fra Virtue Boss. Det er nemlig SG Heroes. Et meget sjovt spil, som minder en del om survival games. Men ja, det har jeg simpelthen tænkt mig at optage det. Og så har jeg også noget at snakke om. Lige skrive good luck. Men ja, det er simpelthen, at som I nok kan se inden for kanalen, så har jeg ikke rigtig fået uploadet noget de seneste par dage, og det har jeg simpelthen en forklaring på. Og den forklaring kommer nu. Nå. Men ja, videre. Det er fordi, at jeg spiller sådan meget badminton, og jeg ligger sådan meget godt på ranglisten, som man har rangliste i badminton og sådan noget. Ja. Og så blev jeg inviteret en tur med til Holland. Og det er der selvfølgelig ikke nogen, der siger lige nej tak til. Fordi at det er selvfølgelig mega fedt at kunne komme til Holland og sådan noget. Så det sagde jeg selvfølgelig heller ikke nej tak til. Og det er sådan, derfor jeg ikke har uploadet det seneste stykke tid. Det er simpelthen fordi, at jeg har været i Holland. Og den by, jeg var i, den hed Almere. Jeg ved ikke lige, hvor det ligger, men det var simpelthen der, jeg var. Shit, jeg har lyst til at gå hen og flække om der. Jeg vil gerne have nogle bukser. Nope. Men ja, det er simpelthen derfor, jeg kan uploade. Så har jeg også lige en ting mere i dag, jeg snakker om. Det er noget med min singleplayer. Det har jeg jo sagt, at jeg vil uploade i den der kanaltrailer, men ja, der er ikke rigtig kommet noget ud af det. Og det er simpelthen fordi, at jeg tænker, at det bliver ret kedeligt at sidde op til singleplayer med sig selv. Sidde og snakke med sig selv, sidde og snakke til jer derude. Men det bliver selvfølgelig hyggeligt og sådan noget, men jeg ved bare ikke lige, om jeg har lyst til det i. Jeg har været nu at gøre det, fordi at, være lidt fæsen op til en episode, og så siger jeg, nu gider jeg ikke lige mere. Men ja. Og det der så, at jeg vil snakke med om i dag, om hvis der er nogen af jer, der har en SMP, altså var det multiplayer, om jeg så kunne joine den, sådan at jeg kunne være med på den. Fordi at jeg tænker, jo flere medlemmer, jo sjovere i crafting table, conweb. Om jeg vil gerne have et stensvær inden. Mega fedt, men ikke mister fall damage. Så kan man bare jumpe. Bum bum. Er der noget herinde? Der var en. Good stuff. Jeg kan ikke bruge det. Men ja. Det er simpelthen derfor, at der ikke har været nogen video op. Det er fordi, at jeg har været i Holland. Og ja. Nu er jeg helt væk igen. Det var faktisk ikke det, jeg skulle sige. Men ja. Jeg tænker, jo flere medlemmer, jo sjovere. Og selvfølgelig ikke, hvis I ikke har nogen. Hvis I ikke har nogen, så skal I selvfølgelig ikke bare lave en. Men ja, jeg tænker, hvis I har en, så vil jeg selvfølgelig meget gerne joine den. Fordi jeg tænker, det er ret sjovt. Foden. Han skal være i conweb. Nu har vi ham. Nej, det har vi faktisk ikke, men fik ham. Okay. Get him. Come on. Yes. Fuck. At han ikke ramte mig der til sidst. Han skulle bare have gået efter mig. Han skulle bare 100% have gået efter mig. Nå. Men ja, det var meget godt den der sejr. Men ja. At det er simpelthen... Ja, jeg er jo helt ude af den i dag. Nå, undskyld. Men ja. At jeg synes også, at en SMP, det kunne være sådan ret sjovt, fordi at så sidder man jo og gør det sammen, i stedet for at man sidder alene og sådan. Og så tænker jeg, at hvis I manglede medlemmer, så kunne jeg jo lige så godt joine en SMP, hvis der er nogen af jer, der har en.
Løb! Jeg har ikke noget stensvær, så. Nok fordi jeg har meget godt gear, at de går efter mig, de targeter mig. Shit, det lækker. Vi fighter ham. Combo. You're dead, man. Sådan. Fik ham. 4, 2, bum. Vores stensvær der. Det var vigtigt. Men, fuck. Bagfra. Han blev dræbt bagfra. Tænker, vi skal flække nogle flere. Men ja, nu koncentrerer jeg mig lige, men jeg tror ikke, jeg har med, ellers havde jeg glemt det. Men ja. Væk. We going away, we going. Shit, han har. Han var ret stærkt, han var lidt stærkt som os. Men ja. Fuck. Get away. Er vi kun også 3? Her fik vi den der FNS. Lort, de er væk. Lort, vi har ikke engang. Okay, vi har en TNT, det er vigtigt. Nej, ikke smid vores bue. Okay, vi går over og clean up. Og væk. Jeg skal bare løbe så meget jeg kan. Jeg skal bare løbe. Uha. Fuck, han er klar med ham der camperen. Nu, jeg løber efter ham der, så kan de fight os. Nope, det var ikke godt. Nu dør jeg. Lort. Men ja, jeg tænker, jeg kan lige se fight. Han var fandme klar med ham, den ene ham der mess. Jeg kan lige se fighten. Ja. Så gå og fight hinanden. Gå og fight hinanden, for helvede. Fight hinanden. Hvis I ikke fight hinanden om 3, 2, 1, så stopper vi videoen. Gå i fight med ham, for helvede. Ja, tak fordi I så med. Ses.